Hej så alle sammen, og i dag der vil jeg lave en lille video på, hvordan I uploader en video. For det første, så skal I have en video, I har optaget. Jeg kalder den bare Minecraft, jeg ved ikke, hvorfor jeg gjorde det. Men i hvert fald, når jeg har den video, så skal I gå ind på jeres webbrowser. Og så ind på jeres webbrowser skal I bare skrive YouTube. Så når I er inde på YouTube, så er det, I skal trykke Upload. Så kommer I ind på den her hjemmeside, så trykker I Vælg filer, der skal uploades. Så trykker I på den her pil. Så kommer den her frem, og så skal I finde den video, I har lavet, hvor den nu end I har gemt den. Så trykker I på videoen, og så trykker I Åbn. Så kommer I ind til sådan en her hjemmeside. Så der bare, ja, så kommer jeg ind på den her hjemmeside, så skriver jeg bare, det videoen skal kaldes, test video, sådan, så det er meget. Så kan I vælge en thumbnail, det gør jeg bare ikke. Så når I har gjort det, så trykker I bare udgiv. Og så når den er loadet færdig heroppe, så kommer sådan en her frem. Og ja, så er den ude på jeres kanal. Det er meget simpelt. Så er den ude på jeres kanal, den her. Og ja, i hvert fald, peace.